Med periodisering kan du jævnt fordele indtægter og omkostninger over en længere periode. Dette sikrer, at en større indtægt eller udgift registreres i den korrekte periode i dit regnskab, uafhængigt af hvornår du faktisk har modtaget eller betalt pengene. Det kan være en fordel at periodisere en faktura, hvis du udsteder en stor faktura, der dækker en lang periode. Dette skyldes, at du har tjent penge over længere tid selvom du har modtaget hele betalingen på én gang. At periodisere en faktura giver altså et mere præcist billede af din virksomheds økonomi. Når du skal periodisere en faktura, er du altså ude efter at sprede et større faktureringsbeløb ud på en længere periode, selvom det er sket på en bestemt dato. Jeg skal fakturere for et års advokatrådgivning og ønsker at periodisere fakturen, så dette salg fordeles ligeligt i mit regnskab. For at lykkes med dette, skal der først angives en periodiseringskonto på min varegruppe. Tryk på fanen salg og vælg varer i menuen til venstre. Tryk så på varegrupper og rediger den relevante varegruppe på ikonet Rediger. Hvis du har behov for at oprette en ny, så tryk på Ny varegruppe. Udfyld feltet Periodiseringskonto med den konto, du vil bruge, når du skal periodisere dit salg fra denne varegruppe. Hvis du benytter Economics standardopsætning, vil du allerede have en konto, der kan benyttes til periodiseringer, nemlig 5660 forudbetalte poster. Hvis du ikke har denne konto, skal du altså oprette den først. Når dette er gjort, kan du afslutte ved at trykke på Gem. Når denne opsætning er gennemført, kan du gå videre til at oprette fakturen, som skal periodiseres. Bliv under salg, men tryk på fakturering og fakturer i menuen til venstre. Opret så en ny faktur ved at trykke på Ny faktur og vælg kunden, du skal fakturere. Opret som det næste en varlinje ved at trykke på Ny varlinje og vælge varen, som skal periodiseres. Her udfylder du alle felter som normalt under fanen Generelt. Tryk efterfølgende på fanen Periodiseringer og sæt flueben i feltet Periodisere. Her er det vigtigt at angive den periode, du vil periodisere fakturen for ved at udfylde en start- og en slutdato skal du oprette og periodisere flere varelinjer, kan du trykke på Gem og Ny, og ellers så tryk på Gem for at afslutte. Nu kan du udfylde andre felter, der er relevante for din faktur, og når du er færdig, så kan du trykke på Bogfør og Send fakturer. I det du bogfører din faktur, er periodiseringen altså aktiv, og systemet ved, at du har noget at periodisere. Periodiseringerne bliver dog først gennemført, når du laver en kørsel. Du behøver ikke at lave en kørsel hver gang du bogfører noget med perisering, men du skal altså huske at lave en kørsel med jævne mellemrum, så det ikke kun er posteringen, men også alle periseringer, der bliver bogført. For at lave en kørsel skal du trykke på det orange tandhjul og vælge Alle indstillinger. Her skal du vælge Regnskab i menuen til venstre og derefter Regnskabsår. Tryk så på linjeikonet Perioder til højre for det regnskabsår, som perioden ligger i. Derefter skal du trykke på periodiser ud til højre for den måned, du ønsker at periodisere frem til. Nu skal du tage stilling til, hvilken posteringstekst du ønsker, at posteringerne skal bogføres med. Dette vil være en stor hjælp, når du senere skal holde styr på, hvad der er blevet periodiseret. Til dette benyttes dynamiske felter. For neden kan du se de forskellige dynamiske felter, du kan bruge til at skabe din ønskede posteringstekst. Jeg foretrækker at skrive bilag og derefter sætter jeg koden procentbilag ind for at få bilagsnummeret med. Så vil jeg have posteringsteksten fra det originale bilag med, og derefter vil jeg have den fulde måned, og til sidst det fulde år. Når du er tilfreds, kan du trykke på Vis for at se de posteringer, der vil blive bogført. Her kan du altså se, at beløbet fordeles ligeligt ud på hver måned, hvor 5.000 kroner flyttes fra den ene konto til den anden. Det resterende beløb for de resterende måneder ligger stadig på balancekontoen. Herefter kan du trykke på bogfør-posteringer for at bogføre periodiseringerne. Nu har du altså både oprettet en salgsfaktur med periodisering og lavet en kørsel, som sikrer, at dit salg fordeles ligeligt og giver virksomhedens økonomi et mere retvisende billede.